Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Fortnite. Jeg tænker mange af jer nok rykker ligesom jeg. Jeg kan se det bedre. Er det bedre med slukket lys? Eller er det bedre med tændt? Jeg tænker det er bedre med slukket faktisk. Så lige lidt. Og Og som I kan se, så har jeg Renegade Raider. Altså, så tænkte jeg bare, at jeg vil vise jer mine byggeskills. Hvis jeg kan. Så jeg kan reset billedet. Som I kan se, har jeg Renegade Raider. Jeg allerede starter nu med at spille. Håber, den er færdig. Og vi skal lige holde det også her. Nogle siger ret dårligt. At jeg er ret dårlig. Men er I klar? Vi viser lige med byggeskills. Klar? Fuck, jeg faldt ned. Nej, det var en fejl det der. Og nu er det sådan, at der ikke er nogen jord, der har lige gjort sådan, at vi falder ned, så spawner vi igen. Men skriv lige i kommentarer, om I synes, jeg er dårlig. Og jeg ved godt, at jeg ikke spiller med nogen lige nu, så ja, det er ret en dårlig video, synes jeg, men egentlig. Og jeg lavede sådan en video på min shorts kanal, hvor jeg sagde, hvor spurgte jeg, om jeg skulle holde en pause eller stoppe. Og jeg har faktisk lidt taget det tilbage igen, om jeg skal stoppe eller en pause. Jeg tænker bare, at jeg holder en. Jeg tror faktisk heller ikke, at jeg holder en pause. Det synes jeg. Lige der synes jeg, at YouTube var irriterende, men det er mest fordi, ja. Nogle gange kan det godt være lidt irriterende. Men jeg blev også ret overrasket over, hvor mange af jer havde sagt, at jeg skulle stoppe. Så undrede det mig bare, om I ikke kunne lide min video. Så skriv lige i kommentaren, hvis der er noget andet, jeg skal lave. Altså, hvis det ikke koster penge, så vil jeg da meget gerne gøre det. I dag filmer jeg nok også kl. 3, når Juice WRLD kommer i iTunes shoppen. Det er ikke sikkert, at jeg køber det, hvis det ikke er gratis. Men hvis det er gratis, altså så filmer jeg det gerne og køber det. Men jeg tænker lige, gå lige ud og tage noget drik, så pauser den lige. Så. Jeg skifter lige skin hurtigt, altså så jeg skifter bare lige hurtigt skin. Ja, som I kan se, så har jeg også faktisk, jeg har taget kameraet. Den her emote her. Renegade. Altså, jeg synes det er fedt at have alle de her ting i Fortnite. Ja. Det er nok en af de, det er nok, jeg synes det er ret vildt. Så skriv lige hvad jeg skal lave, hvis I ikke kan lide det jeg laver, så skriv hvad jeg skal lave. Og ja, jeg kan lige vise jer nogle af mine andre danse også, hvor jeg faktisk er i gang. Jeg pauser lige. Ja, der er lige gået lidt koks i lyden her på min PlayStation. Jeg ved ikke lige hvad der er sket, men så vi kan se, har jeg også loser. Ja, der er gået lidt koks. Jeg ved sgu ikke lige hvad der er sket, men der er gået lidt koks i det. Og så vil jeg også gerne lige give et shout-out til 2 personer, som også er på YouTube. Kenneth Plesner. Han synes, I skal gå ind og følge, og så synes jeg også Albert Christensen. Synes jeg også, I skal gå ind og følge. Det er 3 YouTubere, jeg følger, som jeg synes. De har ikke så mange subs, men de laver bare rigtig godt indhold. Og så skriv lige i kommentaren med Kenneth Plesner. Du skal lave flere videoer.
Skriv det, hvis I synes, jeg skal det. Jeg finder lige en af mine andre, hvad hedder det nu, emotes. Altså, danse, så... Jeg skulle have noget at drikke. Fuck, det væltede lige med, jeg skal ud og have noget at drikke nu. Så skal jeg sikkert se ordentligt her. Jeg går ud og tager noget at drikke. Hejse alle sammen. Jeg synes lige, at... Nej, jeg slutter videoen nu. Så I kan se, har jeg selvfølgelig den der dans, jeg har vist jer. Så har jeg faktisk også en anden dans. Som er okay sjældent. Hvis I vil se den, så sætter jeg det hurtigt ned her. Altså, den er ikke så sjældent mere. Nå. Men vi ses. Jeg tænder lige lyset, så jeg lige kan se ordentligt farvel. Vi ses. Jeg håber, I får en god dag derude. Og ja. Så håber jeg synes videoen var fed. Hvis I synes det, så gå lige ind og smid et lille like og en lille abo. Og abonner også lige. Ja, subscribe. Så håber vi ses i fremtiden. Ses. Altså, vi ses. Ses derude. Peace out.